Hej folkens derude. Jeg vil bare spille lidt Farming Simulator 2013. Jeg har snydt lidt med pengene. Men ellers så synes jeg det er meget svært, hvis man skal rundt og skaffe alting. Så derfor har jeg valgt at snyde lidt. Men det her, det er faktisk og jeg skal fandme ikke køre den der. Det er faktisk pingpong-spil. Jeg spiller bare lidt federe. Jeg finder ikke nogen. Den der. Nej. Sådan der. Og er den tændt? Ej, hvor fanden er det? Nå, sådan der. Jamen, så kommer der nok en halmballe ude her af røven på den. Der. Der kørte jeg for stærkt, så der fik jeg ikke alt med. Ej, fuck, det er kedeligt, det her. Nej, hvor er det kedeligt. Køre og køre og køre med det her. Fanden er der en søvnmaskine? Hvad af med den der vogn? Sådan. Fanden er den med det? Jo. Oh. Juhu. Jeg skal lige hen og købe den her mark. Bare lige hurtigt. Og så find skal jeg få den. Ej. Jeg skal lige bakke. Prøv at skal jeg. Og jeg er pisseringen til det her spil. Så ved I bare det. Det har jeg nok også lagt mærke til. Hvor fanden er den? Nu har jeg jo været helt lortet igen. Der. Nej. Der. Og så ved jeg, køber jeg lige en traktor. Sådan der. Der var købt meget i forvejen, ja. Der var sådan en søvnmaskine i forvejen, men jeg købte bare en til. Det er fint nok. Det er fint nok. Nå, det kan man jo gøre. Jeg har lige glemt. Det kan man sgu heller ikke her. Det er fordi jeg er vant til at spille Truck Simulator. Der når man trykker 1, der kommer man ind og sidder inde i lastbilen. Her der kan man kun være uden båd. Der vil jeg få en bøde på 400 truck. Og hvad skal vi... Nå, man kan også tænde lyset her, det kan man ikke her. Ej, seriøst. Ej! Seriøst! Kom man lige og smadrer den ud.
Så skal jeg bare smadre den der blå bil. Jeg skal dø ned med nakken. Fordi det er mig, der kører her. Nå? Var den her ikke? Jeg troede, at den var her lige før. Jeg sælger lige den her. Jeg tror også lige, jeg sælger. Nej. Ej, flyt dig nu, din dumme fjat, eller hvad finder du nu af? Ej, hvorfor skal den lige hænge fast mellem min hjul? Styr dig, dum bil. Flyt dig nu. Endelig. Fucking psykopat, mand. Skal du sgu da ikke blive ved, vel? Kan jeg lige finde? Nej, det kan jeg sgu ikke. Psykopat bil, mand. Skudt i hovedet. Så kører den bare videre. Fed svin, mand. Ej, fuck det. Den er... hvad er det, den er lige for at få der? Prøv bare at få den lidt længere ud. Cool. Ej, fuck. Kom vist. Tryk på den forkerte knap. Nu vækker den på. Ej, så sidder den helt over den anden side. Så flyt dig over din dumme bil. Den der vogn gider ikke længere. Den kan bare blive stående. Du skal fandme ikke blive ved vel, din lortebil. Vi skal ned og udforske nu. Og nu skal jeg lige ned, hvor et pingpong har vist mig noget. Vi spillede på LAN sammen. Eller LAN og LAN server sammen. Og så lige pludselig så tog vi på opdagelsesrejse. Jeg ved ikke helt hvorfor. Vi synes vi kendte ikke en skid at spille der. Og så fandt vi en lille bitte campingvogn. Og så holdt der en golfvogn ved siden af. Den skal vi ned og hente nu. Ej, fuck, nu er den bukket ned i jorden. Nej, hvor vi bare var gode venner med den der. Den max køre 50 km/t, den her traktor. Det kan den sgu ikke. Lorte traktor. Ej, fuck det er pisse ligeglad med. Hvis jeg ikke snart får, så køber jeg sgu bare en ny. Nu ved jeg, hvad jeg tager. Den der. Hov, 2 sekunder. Der er lige en telefon, der ringer. Noget kartoffelhalløjse. Den fucking lorte Telenor-halløjse, der ringte. Jeg ved ikke om Telenor. Vil du have nogle aviser? Nogle aviser. Alt muligt.
Man kan jo... Gider jeg ikke have en skid på. Kører bare derned. Dam-di-da-di. Juhu! Og så lige pludselig så fandt vi en ikke en havn, en havn. Mig og BBSG, eller Bobzilla Gaming, men han har så lavet en ny kanal. Bare mig og Bobzilla Gaming. Kørte vi ned her. Og så legede vi også lidt fangeleg. Men hans traktor var meget hurtigere end min golfvogn. Så havde jeg lige pludselig bare taget hans golfvogn. Eller bare traktoren afsted. Ja. Der skal vi ud og køre et sted. Som Nick TB siger. Og jeg er lige stået op, så jeg er lidt træt. Eller lige en time siden måske. Stod også op halv 6 vist. Der skulle min far på arbejde. For helvede. Bare sov, jeg sidder og piller i. Yes, sådan jeg fik det væk. Nå, så skulle jeg bare holde den hen. Men, fuck, en grim vogn, der holder det her bag mig. Hvad er det der? Den der blå ting, der lyser på. Det her. Her skal min golfvogn holde. De her. Sådan der. Farvel. Næste video bliver måske en truck simulator. Eller Minecraft, eller Just Cause, eller CCS, eller... Ja, det ved jeg sgu ikke. Farvel.